Nå, nu begynder det at blive lidt langhåret med alle de her forskellige ting, man skal gøre, men vi nærmer os lidt sådan nogle af de sidste ting, man skal gøre for at kunne opstarte og køre en virksomhed. Og det er, at din webshop skal du gerne kunne få nogle betalinger. Når folk begynder at købe dit book og lægger i en købskurven, så skal de gerne have nogle betalingsmuligheder. Der brugte jeg PensoPay. Det blev også bare rådgivet til, hvad de bedste. Og det er sådan set det. Altså, det er ikke, fordi jeg sponsorerer med noget som helst. Det må jeg altid sige. Der betaler man 150 kroner om måneden for de forskellige betalingsmuligheder og MobilePay. Og der er der ingen dummy spørgsmål. Du opretter en bruger, du snakker med dem, du skriver til dem, du siger, jeg er ny på det her, jeg ved ikke, hvordan man sætter det op, sætter det her eller noget som helst. Så kan du give dem adgang til din Shopify, hvor du skal sende dem sådan et collaborator-link. Det er meget nemt at finde inde på Shopify. Du kan også spørge ChatGPT, hvor man finder det. Og så går de ind og så opsætter de ligesom det første steps, hvor det ligesom bliver sat op. Jeg bruger Shipmondo. Det er simpelthen bare blevet rådgivet til, det var en god idé. De fungerer sådan set meget godt, og så opretter man en bruger, og så tilkobler man den til sin Shopify, og det kan de også hjælpe med. De har alle mulige mærkelige koder som betalingsgetaway og integration og bla bla bla. Ring til dem, skriv til dem, få styr på det. Og det man kan gøre, det er at man kan forhandle med UPS og GLS og alt muligt andet, men her er det faktisk ret nemt. Der har du en mulighed for at ganske nemt at have en ordre, vælge hvem du gerne vil have leveret med, og derefter printer du den her print label ud, som du simpelthen bare sætter på din pose med dit produkt nede i. Men jeg kan ikke lige gå ind på min side for at vise for meget, fordi det er lidt sådan fortroligt, men tag fat i dem her, skriv mails, irriter dem rigtig meget, ring til dem, sørg for at der er fuldstændig styr på det, og det er sådan set den del. Vi kan prøve at tage noget mere detaljeret omkring Shipmondo på et andet tidspunkt, men lad os bare starte her. Det jeg så gør, når jeg er inde på det her Shipmondo-system, har printet den her labelprint. Når man først har opsat det, så er det sådan en ret nem proces for en ordre. Ordren står inde på Shipmondo, du trykker ind på den, og så er det ligesom en proces. Du vælger GLS eller DAO, der står deres priser også derinde, og det er vigtigt at tage stilling til, at noget er billigere end andre. Om det er privat levering, eller det er levering et andet sted, whatever. Jeg er lige begyndt at lave mine leveringer. Jeg lavede min første levering, så jeg er sikker på, at det går galt. Men det er i hvert fald en start for mig. Det jeg så gjorde, det var ligesom, at jeg lavede min print, og når du printer, så kommer den ud. Så river man den af. Så har jeg en pose her. Så tager jeg produktet ned i posen. Så er der en strips her. Så kan man simpelthen hæve af. Lukker posen. Nu spiller jeg lige en pose på at vise det her. Så tager jeg mit klistermærke. Og al den her information står automatisk derinde, fordi de Shipmondo samarbejder med GLS eller whatever. Så de skal nok sørge for, at det hele står korrekt, så længe dine kunder har oplyst deres rigtige informationer. Så er jeg simpelthen bare gået ned i min nærmeste kiosk. Der både har DAO og GLS. Der er også en GLS-butikker og DAO og whatever. Du går ned i dem, giver du sendt det her afsted. Og så biber de det ind, giver det til dem, og så beder du til de gode guder om, at det bliver leveret til kunden.